Mit navn er Josefine Ferreira-Lær, og jeg er med Danmark 2016 finalist. Min sport, det er fitness og styrketræning. Jeg har min egen coach, Bjørn Skorgård Lærke, som altid presser mig til det yderste. Den her sport, den giver mig en masse velvære i min krop. Jeg får det rigtig godt med mig selv, og det giver mig en masse selvtillid, og det gør mig bare super glad. Og så er det selvfølgelig det fedeste at kunne se, hvad man kan gøre med sin egen krop, og hvordan man kan forme og udvikle den.